Yeah. Yeah. Det er bare en røverhistorie ned for territoriet om tre små perker. Tre små perker på Enghaveplads, ude på mission for at slinge noget stash. En for Pakistan, to for Tyrkiet. Alle blev bustet og taget af politiet. Men for at øge jeres viden må vi gå tilbage i tiden, for hele lortet startede for 2 uger siden. Jo, 2 kilo til en perker der hedder Milo. Mig og min dreng og ved en Carlsberg silo. Rendezvous med os og det andet crew. De ved besked, har præcis hvad vi skal bruge. Clean blaze, Colombian flake, der får det til at sige I can't feel the front of my face. Tænder en blunt med haze, giver den til Dunton. Nabolads på kongemanden med gun. Det er effektiv forretning, kæft trit af retning. Simple regler, hvis du ikke betaler afstraffning. Anyways, tilbage til situationen. Transaktion, jeg har Milo telefon. Han siger, hvem der har det, hvad der styrer på tingene. Jeg svarer ved at spørge, men har du styr på pengene? Ingen stress, alting er på plads. Cool, så ses vi senere ned på Enghaveplads. Tre små perker på Enghaveplads, ude på mission for at slinge noget stash. En for Pakistan, to for Tyrkiet. Alle blev bustet og taget af politiet. Tre små perker på Enghaveplads, ude på mission for at slinge noget stash. En for Pakistan, to for Tyrkiet. Alle blev bustet og taget af politiet. Men før jeg fortæller mere, må jeg hellere introducere de tre små perker, der er involveret. Det er mig, Hassan, og hans lille bror Dino. En hyperaktiv perker, der tror han er Al Pacino. Seriøst, han tror han er Scarface. Homie snakker som Donny Montana. Okay, han er god nok, men alt for varm blodig. Hassan derimod er altid kun kam og tålmodig. Men han kommer sammen med Pernille, en overstadig chick, der bare ikke kan tige stille. Hun elsker Hassan, men hader hvor slem. Hun er ligesom, hvad er i gang i, hvor i hvad, hvor fanden skal I hen? Svæver, hendes stemme skær, når hun taler. Og tøffelhelten Hassan gør alt, hvad hun befaler. Så hun kender til alle vores æskeplader. Det er totalt nøje, for tænk hvis hun slader, men nok om hen. Nu klokken næsten 5, der er kvarter til vi skal mødes med Milo og dem. Tre små perker på Enghaveplads, ude på mission for at slinge noget stash. En for Pakistan, to for Tyrkiet. Alle blev bustet og taget af politiet. Tre små perker på Enghaveplads, ude på mission for at slinge noget stash. En for Pakistan, to for Tyrkiet. Alle blev bustet og taget af politiet. Lidt over 5, ankommer Milo og en sling. Cruisende ned til pladsen i en BMW X5. Jeg giver ham pakken, han giver mig kufferten. Jeg kigger mig hurtigt omkring, før jeg åbner den. Men den er tom, er det her et stunt? Og ganske rigtigt står Milo og sigter med en gun. Men Dino reagerer, hopper ud af sin Benz, lader kanonen og siger, say hello to my little friend. Shit man, hvad fuck laver du Dino man? Så det bare sirene lyder, vi omringede af jyder. 12 betjente med pebersprays og skyder. Og der står vi med koken, kufferten åben, paralyseret med den sygeste måben. Og som om det hele ikke er nok, så står Pernille blandt panserne og peger på os. God damn, man. Jeg vidste, hun ikke kunne holde sin fucking kæft. Tre små perker på Enghaveplads, ude på mission for at slinge noget stash. En for Pakistan, to for Tyrkiet. Alle blev bustet og taget af politiet. Tre små perker på Enghaveplads, ude på mission for at slinge noget stash. En for Pakistan, to for Tyrkiet. Alle blev bustet og taget af politiet.